nøjt. Ja, tak! Kom her. Prøv at der. Liv der. Det ser godt ud. Det var noget bedre. Hvis sådan en gammel hund laver ulykke. Hvor fanden bliver det af? Ja. Okay. Og så lige tager skin og lige brækker det ud, vil jeg sige. Ja. Det lyder lidt af bøls. Ja. Ja, det er gammel fanden, alle sammen. Mhm.